Hej sammen og hjertelig velkommen til den her video. I dag har jeg min gamle roomie med, Gigi. I har nok set hende på kanalen før. I dag har jeg hed dig med til Tastes af det asiatiske supermarked. Er det ikke, man kalder det? Jo. Jeg ved ikke, hvad hed det sted, vi tog hen? Ume. Ja. Det er i hvert fald sådan, jeg føler, det er blevet mega trendy på både TikTok og YouTube og sådan noget. Alle de her nuet og slik og sådan noget dernede fra. Men jeg har aldrig selv prøvet det. Så vi har altså lige været nede og hentet lidt forskelligt. Noget af det har vi set før, og noget af det aner vi ikke bare. Jeg tænker bare, vi skal i gang. Vi har lidt drikke, vi har lidt slik, nogle nudler, nogle krabber, nogle kyllingben. Lækkert. Jeg tænker bare, vi går i gang. Okay, første ting, vi skal prøve, det er den her Gigi Jelly Drink. Ja. Vil du starte? Ja. Vil du? Ja. Okay, godt, fordi så kan jeg se på dit ansigtsudtryk. Wow. Ej. Ej. Det kan jeg godt lide. Kan du godt lide det? Ej, hvor smag. En mærke konsistens. Kan du godt lide det? Ja. Det er sådan, jeg troede, det var enten ren jelly, men det er som om, det er sådan en drink med sådan små jellystykker i. Okay, skal vi rate alle fra 1 til 10 så? Ja, jeg giver den her 8. Den var altså god. Jeg giver den en 3'er. Det er min yndlingsfrugt, det her, så det er klart, jeg gør clean. Okay, så jeg giver altså Gigi en 3 ud af 10. Ej, brutal. Så har vi den næste, som hedder... Ved du, hvad det er? Kan du? Nej, jeg tror, det er koreansk. Det er i hvert fald noget slik, og hende dame på, hun ligner, det er lidt surt i hvert fald, så det regner jeg med, at det er. Der er der lige, så vi kan få en hver. Ej, de er meget cute, dem her egentlig. Skøn. Er det sur? Hvorfor laver du det? Det er sur. Jeg kan tygge det. Man skal tygge det. Jeg tror, jeg skal sutte på det. Der er noget indeni. Hun overdækker virkelig. Har du fået det indeni? Ja, det smager vildt godt. Nej, det er sødt. Det smager vildt godt. Jeg føler ikke, det smager noget. Jeg føler bare, det er surt. Ej, det der ind er meget pissere. Det er surt. Jeg var lige ved at få tårer i øjnene. Ej, jeg vil sige, det er nok en 4. Det er 7 ud af 10. Næste ting ved jeg ikke helt, hvad jeg er. Men der er i hvert fald en masse glukose i. Er det ikke det, man siger? Det er slik, frugtslik, vindruesmag. Nå, det er vindruer, ja. Ja, det ser ikke så lækkert ud. Ej, det gør det godt nok ikke, guys. Jamen, jeg synes faktisk, duften er fin nok. Jeg synes bare, konsistensen og sådan udseendet af den er ikke særlig lækker. Ej, jeg har ikke lyst til at spise. Jeg tror, du skal spise den helt på en gang. Ej, det gør du bare ikke. Det er godt, vi har Gigi med, og så har det bare været mig, der bare sidder og blevet ansigter. Synes du, det var lækkert? Ja. Også den der konsistens. Okay, hvor mange får man egentlig? Ja, det er altså også lidt værre. Jeg ved ikke, hvor meget det kunne. Hvor meget koster de 20 kroner eller sådan noget? Jeg tror, de koster 20 kroner, dem her. Men det er også fordi, der er sådan noget kvalitetsslik. Kvalitetsslik. Ej, jeg vil nok give den en 1 ud af 10. Den værste? Jeg giver den 9 ud af 10. Okay, jeg kan godt fornemme på det hele, at Gigi skal alle snacks med hjem. Jeg skal ikke have noget af det. Så er det altså blevet tid til chips. Og det er altså fra mærket Lay's. Det er ikke sådan fake, nogen af det. Det er vel det der mærke. Hot and sour lemon braised chicken feet flavor. Kyllingefødder smag. Har du nogensinde spist kyllingefødder før? Nej, jeg tør faktisk ikke. Jeg tror ikke, det er kyllingefødder. Jeg tror bare, det er sådan smag. Skulle have smagen af kyllingefødder. Det kan være, jeg kan lide det her. Nu tager jeg 2. Okay, jeg tager 1. Det er meget spændende. Okay, jeg tror også kun, jeg tager 1. Godt. Det er stærkt. Synes du, det er stærkt? Det er stærkt. Hvad? Og sur. Nej, det synes jeg ikke. Fik jeg en med ikke så meget pulver på, eller hvad? Jeg synes ikke, det smager særlig godt. Altså sådan, det er ikke... Ej, det er ikke... Det er ikke, altså, det er ikke stærkt. For jeg er mega sart, og jeg synes ikke, det er stærkt. Men det er også lidt surt. Altså, det er ikke dårligt. Men det er så hot and sour. Hvis det smager sådan lidt for gamle chips. Mere lidt af de der vinede chips. Vi? Hvad sagde du? Vinegar chips. Vinegar! Altså, hvis jeg var sådan... Jeg føler, hvis jeg var til... selskab med min svigerfamilie første gang, så kunne jeg godt spise dem. Og de serverede dem her. Så ville jeg godt kunne spise dem. Men jeg vil ikke bruge de der, var det 20-25 kroner, de har kostet. Næste ting er altså de her krabbe flavored snacks. Jeg aner faktisk ikke, hvad det er. Jeg tror, det er chips. Jeg tror også på fornemmelsen, at de er gode. De var ret dyre. Hvad jeg husker, jeg tror, de kostede 40 kroner eller sådan. For en pakke chips. Nej, det er en masse små. Ej, jeg tror, det er sådan, så kan man få give børnene det med madpakke. Sådan en lille pose chips. Er det der sådan en meget hyggelig lille snack til skolen? Det er vildt cute. Det ligner lidt, hvis man kigger. Noget kattemad. Er det ikke rigtigt? Det ligner kattemad. Der er også en lille kat på. Er det kattemad? Nej. Der er også en kat på der. Der skulle også en kæmpe krabbe på. Jamen, der er en kat der også. Snack. Er det kattemadafdeling? Altså helt seriøst, vi ville ikke kunne kende forskel. Det ville da godt være, at vi har været ved katteafdeling.
Nu ved jeg, hvad det smager som. Har I nogensinde i folkeskolen fået yum-yum-nudler og så spist rødt? Er det ikke rigtigt? Før man tilsætter pulveret. Ja, det er bare sådan rå yum-yum-nudler. Men jeg vil give det en 5 ud af 10. Næste ting, vi skal prøve, det er altså den her creamy carbonara flavor. Det er basically sådan spaghetti carbonara-nudler. Jeg har set det på TikTok og Instagram. Og jeg har vildt gerne vil prøve det, for jeg synes, det er altså sådan, jeg føler, at folk har været mega hyped over det. Selvom det ikke lyder så lækkert. Det lyder ikke lækkert overhovedet. Hvad er det her for noget? Det ved jeg ikke. Ej, det dufter sindssygt. Ej, det dufter helt vildt godt. Hold skat. Ej, det er bra. Ej, det er klart. Og så. Hvad skulle det ikke blive hot? Jeg tænkte så. Jeg savler med munden. Det er så meget godt. Jeg brugte kun en tredjedel af den spicy pose i, for jeg tænkte, det måske var for stærkt med. En tredjedel af den spicy? Måske tror jeg godt, man kan gå uden at tage chili ind i. Det tror jeg altså godt. Ikke tage chili ind i, hvis du ikke er til stærk mad i hvert fald. Der står der ikke. Og det tager det, for jeg føler, det smager godt. Jeg føler virkelig, at jeg ville godt kunne lide det, hvis det ikke var så meget sådan chili i. Ej, man skal ikke, altså ikke tage chili ind i, hvis du ikke er til stærk mad. Det er helt sikkert. Men jeg synes, altså min overall, så smager det virkelig godt. Jeg vil gerne give den en 8 ud af 10. 8 ud af 10. Bare fordi sådan, det er en ret lækker ret, hvis man lige skal mega lækkert. Lidt. Ja. Det er godkendt. Men ikke noget chili i næste gang, Albert. Jeg tror måske lige, vi kan vise et lille billede af, da vi har sat alt maden frem til at starte med. Men vi prøver at se at koppe ned der her, som egentlig er meget smart, fordi så kan man bare hælde det op her direkte. Jeg håber ikke, det er lige så... Jeg synes ikke, det dufter lige så spicy, gør det? Det dufter godt. Hvordan appetit? Jeg tror, det her det skulle være sådan noget lidt beef noget-agtigt. Det smager godt. Ej, det er lækkert. Altså, det er faktisk sådan, det er en stor portion, man får, hvis man tænker over det. Smagen er vildt god. Hvis man skal have sådan en billig, nem aftensmad, så lidt spicy. Meget, meget lidt spicy. Den her kan vi godt lide. Jeg vil 100% give den her 9 ud af 10. Ja, 9 ud af 10. 9 ud af 10, ikke? Og jeg tror faktisk, den har kostet vist 25 kroner, tror jeg. 25 eller 30. Det synes jeg altså faktisk er en fair pris. Næste ting, vi skal til, er altså den her bubble milk tea drink. Og hvis man kender mig lidt fra YouTube, så ved man, at det, jeg hader allermest i hele verden, det er mælk. Så jeg håber ikke, det smager mælk. Jeg brækker mig, hvis jeg drikker mælk. Jeg har videoer på YouTube af mig, der brækker mig, hvis jeg drikker mælk. Det er så underligt på en god måde. Så du starter. Hvis det her det er mega mælket, så skal jeg altså have et eller andet, jeg kan brække mig i. Ej. Skal jeg lige bruge den. Jo, det er så slemt. Ej, lad. Men det kan jo ikke være mælk, hvis der nej, det er jo kommer brus i. Te. Det smager virkelig, virkelig, virkelig godt. Smager det af mælk? Nej, det smager virkelig godt. Jeg kan ikke lide te, det er det smager te. Hvis du godt kan lide te, så er det 100% sikkert mega lækkert. Men det er 0 for mig. Det er en 10 ud af 10. Det er seriøst en bubble te ned fra butikken af. Men jeg kan godt se, hvis man godt kan lide det, så er det lækkert. Næste ting, vi skal smage, er den her Pacha. Strawberry sparkling. Jeg kan ikke lide brus. Nå, er det rigtigt? Jeg skal nok smage det. Ej. Det lugter sådan en drink med alkohol. Er der alkohol i det her? Det kan godt være. Altså, det lugter som om, der er vodka. Det ved jeg heller ikke. Jeg kan altså ikke lide sådan noget. Jeg vil give det en 4 ud af 10. Jeg føler sådan, jeg kan ikke lide det, men det er ikke sådan noget, jeg... Altså, jeg har ikke siddet og prøvet at brække mig. Men jeg vil aldrig købe det selv. Jeg er lidt ærgerlig over, at jeg tror kun, der er to ting. Er der overhovedet nogle ting, jeg kunne lide? Nudlerne. Men nudlerne var så også virkelig gode, vil jeg sige. Nudlerne var også virkelig gode. Jeg giver den altså en 3 ud af 10. Jeg giver den en 4 ud af 10. Men det er fordi, jeg godt lide brus. Men jeg synes, der var også i flere forskellige smage, så det kan godt være, at der var de andre smage, der måske er gode. Nå ja, sidst men ikke mindst. Vi har den sidste ting jo. Vi har vores husband her. Future husband. Kender du ham? Nej, men han ser rar ud. Han ligner en fra sådan et K-pop band. Ja, hvad er det for hullet? Aner det ikke. Der var bare en mand på, så han tog. Okay. Guys, det her, det er altså tyggegummi. Det er fuldstændig så normalt tyggegummi. Men hvorfor, det er pakket ind individuelt. Det smager ældrene, jeg har smagt før. Melon? Nej. 100% appelsin. Men det er sådan appelsinstik. Jeg føler, jeg har fået en appelsinstik, der minder om det før. Ja, det er meget sødt. Jeg kan godt lide, hvis det er lidt syrligt i det. Syrligt tyggegummi? Nej, ikke syrligt, men det må godt være lidt frisk. Det må sådan, være sådan... Ikke sådan kvalmende sødt. Nu ved jeg, hvad det minder om. Det minder om halsedisser. Ikke nej. Halls! Ja, det er det, jeg mener! Ja. Det smager de orange halls. De orange halls. Det smager fuldstændig af de orange halls. Det er det smager af. Er det rigtigt? Jeg giver altså det her en 6 ud af 10. Jeg ville synes, det havde været federe, hvis der havde været ligesom sådan nogle halls, hvor man sådan kunne sutte lidt på det. Jeg giver dem
4 ud af 10. Jeg tror ikke, smagen lige er mig. Nej. Men det var altså alt for den video. Jeg håber, I nød at se med vores sjove ansigtsudtryk. Hvis I godt kunne tænke jer, at vi tester nogle andre ting af. Det kan være fra et andet land eller nogle bestemte ting. Så må I rigtig gerne skrive det ned i kommentarfeltet. Så er jeg sikker på, at vi godt kan få Gigi med igen. Og tak fordi du kom, fordi ellers havde det ikke været særlig fedt, at det bare havde været mig, der ikke kunne lide noget af det. For der er sikkert nogle af jer, der godt kan lide de her ting. Det er bare mig, der åbenbart er lidt kræsen med det her. Meget kræsen. Nej, lidt kræsen, ikke bare. Hej!